Hygge, hejsa og velkommen til endnu en video her på kanalen. Det er mig, der er hyggen, og nu vil jeg lige fortælle dig lige om en, som jeg synes, der lugter lidt for mig af skamer. I smell a fish. Der var en, der addede mig på Skype her i dag. En, der hedder Gebirth 650. Hun, er, hun er, siger, hun er 30. Hun kommer fra, fra Frankrig, Marseille. Hun er på en eller anden medicinsk studie ned i Afrika og slutter om en måned. Hun er single, og med det udseende her, så forstår man det ikke særlig godt. Men jeg synes bare, at øh, jeg lugter fisk, og så hiver jeg skulle snøren ind. Fordi lad os sige, at man så eventuelt siger, altså okay, man kan måske godt lige hende der, men sjovt nok, så kan hun så ikke rejse nogen steder. Men så skal man sikkert nok sende penge til hende, og sådan lidt af hver. Men du kan, så, øh, selv, øh, du kan jo så selv, kan så læse her en gang. Altså, man kan jo sige, hvad er chancen for en helt ny en på Skype? Tilfældigvis bare søge efter navnet Michael. Og så ud af alle de Michaeler, der findes på verdensplan, der vælger hun så lige mig. <laughs> ikke om? Altså, det, det jeg synes jeg, det er en smule fishy. Og det er ikke første gang, at øh, at sådan en har addet mig på Skype med lige præcis det profilbillede. Det har der også været en tidligere også, på nogle af mine andre Skypes også. Så jeg synes, jeg lugter lidt fishy. Så at, øh... og så er det det, hun så skriver det til slut. I do not, uh, why do you say this? I do not understand. Ja, det er jo klart, hun selvfølgelig skal sidde og sige det. Der sidder nok en eller anden, et eller andet sted, og bare prøve på at lige få nogen på hukken og så vufs, og så ikke? Altså, det er jo ikke noget med, at hun, personen simpelthen har prøvet at ringe op, som man kunne snakke, i stedet for at sidde og skrive, fordi så vil man finde ud af, at det var en mand, der sidder der. Eller man vil også finde ud af, at personen måske ikke er treve, eller noget som helst. For jeg synes bare, ud fra det her, hvad der er skrevet her, og det jeg har spurgt om, og det er, jamen så er der jo intet ved hendes liv, der holdt hænger sammen. Det er en dårlig samskruet historie, hvis det er en skam. Og hvis det ikke er en skam, jamen så har det været et dating hun rent faktisk skulle have været på. Og for den, så er det også en dårlig måde, hun rent faktisk gør det på. Det kunne man have gjort før, at QXL rent faktisk købt Skype, som så igen øh, solgte til Microsoft. Men før alt det, jamen der kunne man søge og Skype og alt det der, som, øh, som man så desværre ikke kan i dag. Men jeg synes i hvert fald, det er lidt funny, at det sådan noget også sker på sker på Skype, så det er i hvert fald en kontakt der ligesom der ligesom der ligesom ryger væk, så at, øhm, men øhm, har du har man har du også oplevet så altså, op levet noget øhm, noget lignende? og eventuelt hvis du også har prøvet at... man sådan en her der har det her profilbillede barn og selv andre navne så må du da gerne skrive ned i kommentarfeltet, fordi at, øh, jeg synes, det er lidt sjovt, at øh, det synes jeg, det, det profilbillede, de synes, de vælger at bruge. <laughs> Men i hvert fald, jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at øh, du har valgt at kigge med, og på gensyn næste gang, jeg uploader en video. Hej!